klæder sig ud som vildblodsindianere og gamle og pæne. Det gik så ikke så godt. Og det var da i uniform. Ej, de var da heks, det var sgu da det bedste. Ja, det var rigtig godt. Det var denne gang, kan du huske, så kom dem der forbi på cykel. Ja, alle er vildt på cykel, de kom forbi. Det gjorde de. Ja. Og hvem går lige høre? Er hyggen for den tatovering? Det har ja. Den jeg prøver den på røven! På røven, det er den! Hvor jeg har skrevet danshul. Det tror jeg den allerførste, det der med tatovering, det er jo noget med, hun gerne har hjælp på den hele pat. Ja, det er rigtigt. Men så bare så burde drives mere end Marie Hørn, så de kunne fra det. Det var fordi, det var en halv håndværk og højt skåren. Ja. Det er rigtigt. Og så hvis hun blev sådan, man blev det gammel, så hun bare blive helt lang, den der musik. Ja, det vil ikke være så godt. Så. Men nu har hun fået hjælp. Det er om. Men med nogle runer og skivværk og morgen og lidt. Ja, vikinger og noget. Vikinger og noget. Det tror jeg også, jeg har haft til den fest der. Har I? Jeg tror, jeg noget med nok. Jeg tror, jeg kommer nok derover. Ja. Ja, hun kører sgu da en motorcykel. det gør hun. Og kan du huske? Kan du huske den gang? Ja, hun brændte med krydsede på det. Og sat man alle de knæk med de der store tøvgummi, de stod der. Så tænkte Marie, nu skal han sætte have det. Jeg tænkte nok, det er derfor, hun tog til sidevogn baghjælp. Det tror jeg også. Jeg tror, det der var det lidt sådan en mælk med. Jeg tror, det var meget bedre. Ja, Det var meget bedre. Ja, det var meget bedre. Men det var nu skidt med det der motorcykel, så hun begyndte at løbe. Ja. Hun måtte begynde at løbe. Ved du hvad? Så har hun fået en skatgæld. Det er da det, hun har. Hun har altid sagt, det var kun, hvis der var krokodiller, eller skat. De var efter hende. Og der er ingen krokodiller, der er lidt sammen. Hun har fået en skatsmæk, det har hun. Det er derfor. Det var skatsmæk, der fik hende til at løbe. Det var det. For satan, hun løber. Hun løber, gør hun. Ja. Vi bliver helt træt. Vi blev så træt, da hun løb, og hun løb. Men når så alt det er sagt, Elise, så har vi i hvert fald nogle stykker, som var rigtig glade ved at kende dig. Det har det ikke været for dig, så har det skudt været for. Ikke som vi er dog. Og det gælder jo ikke kun dig med. Nej, Det er jo alle sammen. Så er vi jo helst blevet på internet i dag. Så vil jeg sige rigtig mange tak for, at vi også kunne komme. Det bliver rigtig glad ved, at vi lige fandt ud af, hvorfor du ikke var i sausen i dag. Ja. Så vi lige kunne Rigtig god fest. Ha' I nu hygge jer alle sammen, og have det